Halløj og velkommen til. I dag, der jeg havde tænkt mig, at vi skulle spille lidt af det her nye game mode. Game mode, sådan noget creative noget, der er kommet. Men det var rigtig buggy. Så det var kun sådan nogle games, der virkede, og jeg synes ikke, det var sådan særlig sjovt. Så ja, det valgte jeg skråt, og så, men jeg har så fået unlocket det her alligevel. Hvor er hun henne? Det her skin. Hvor er hun henne? Hende her, i rød. Fandt en smart måde at gøre på, og det viser jeg også lige i videoen. Men udover det, så var det sådan, at Bims havde en fin idé med, at vi skulle vi skulle bruge det her custom games noget mere. Så han lavede sådan noget med, at vi var solo alle sammen, og så var vi en 40 men nej, 35 mennesker eller sådan noget. Og så måtte man kun bruge pickaxe. Så det vil sige, at man må ikke bruge våben, man må heller ikke bruge granater eller traps eller sådan noget, der skader. Man må godt bruge impuls for eksempel til at skubbe hinanden ud over med, hvis man kan komme til det. Og ja, turrets må man heller ikke bruge, hvor det er det. Altså man bruger alt det utility, det ikke skader. Så vi prøvede to games. Det første game, der tillod vi vehicles, eller køretøjer. Fordi de andre tænkte, at det var en god idé at have med. Jeg tænkte i starten, at det ville nok blive lidt træls. Og ja, spoiler alert, jeg havde ret, fordi der var rigtig mange, der stadig en bold til sidst. Og når man kun har pickaxe, så var det ikke så meget at gøre. Så vi tog game bagefter, uden hvor man ikke kunne bruge det der. Men ja, det får jeg lige nogle clips af her om snart. Men lige inden, der får jeg lige en lille klip af mig, der ja, lige ser det her nye event. Spillet har jeg klippet væk, fordi det var dårligt. Og efter det, så kommer det der med pickaxe og så videre. Men inden det, kode køen ind i itemshoppen, så er I dejlige. Og I må også godt lige huske at subscribe og like og sådan nogle ting, hvis I ikke allerede har gjort det. Hvis I har lyst til at se mere sådan noget custom noget i fremtiden. Det kunne være, jeg skulle prøve at lave mit eget. Nu må vi se. Ish. Men lad os komme til videoen. Downtown Drop LTM. Hotspots og hang time set. Ja vel, ja vel. Jeg synes, der er nye ting hele tiden. Hvad er det her dog? Okay, en ekstra style til ham, der er Maverick skinnet. Som jeg egentlig jeg købte, jeg aldrig brugte. Det kan være, jeg kan bruge ham nu. I don't know. Og så en uden hat. Okay. Ja, spændende. Den har jeg set på Twitter. Jeg startede spillet. Der kommer en ny fisk. Med virtual reality. Af en eller anden grund. Ingen idé hvorfor, men jeg er fan. Special event. Ja. Er det for et event? Ah, så kan man unlock det der skateboard jeg også så. Okay. Så kan man få forskellige ting til sådan. Og det er faktisk meget fedt, det backbling der. I like it. Ah, okay, så skal jeg klare alle sammen, for jeg skal have den der fish stick. Eneste color of 1000 tiles. Okay, og det er et eller andet game mode. Er det herinde? Downtown Drop, der er det. 1800 V-Bucks. Og så får man to skins med forskellige styles til. Ved at skaffe coin og Creative Games. Jeg skal ind og skaffe coins. Og jeg skal ind og bare spille nogle Creative Games. Er det lækker det for meget, eller hvad sker der? Ja, det lækker helvede til. What the fuck? Der er noget galt. Hvor der er vilje, er der vej. Og hvor man kan snyde. Ja, det gør jeg tit. Nu er det sådan, at jeg har gået rundt og samlet 16-17 af de der sko. Og det bliver hurtigt træt af, fordi jeg hader sko. Jeg går ikke meget op i det. Jeg er ikke en kvinde. Jeg gider ikke have 50 par sko. Så nu fandt jeg det her map. Så hedder det. Eller man kan klare det her hurtigere. Så det. Nu prøver vi at se, om det virker. Det håber jeg lidt, det gør. Jeg slipper for at skal bruge en evighed på det. Hvis jeg gør sådan her. Kæmpe is! Lol. Nå, okay, men og det samme med mønterne, man kan vist gøre det sådan her. Der er vist 100 mønter her. Så man kan gøre det hvad ved 3 gange. Men du er på Twitter. Og stor shoutout til ham her, Chuludemirda. Jeg prøver at lave noget crazy selv. Jeg kan ikke finde ud af at placere de der. Jeg ved ikke, hvordan man gør det. Så nu fandt jeg det her map. Og koden, det kan I se nu. 21, 27, 39, 71, 14, 51. Og så kan vi vel egentlig bare end game. Kønne Instagame, fordi han kan snyde kæmpe yeet. Return to Island. Jeg skal ikke trykke det. Jeg skal trykke der. Kæmpe yeet. lol.
Jeg er fan. Nå, nu har jeg fået hende her. Så behøver jeg ikke grind så meget. Perfekt. Hvorfor? Er du træt? Nej, jeg sidder bare og gaber for sjov. Men det er jo godt, hvad? Nå, men jeg er faktisk ikke træt. Nej, men det er det. Altså, jeg gaber også nogle gange. Også, ja, men jeg ved ikke, hvorfor jeg gaber faktisk. Hvis I er så kedelige at snakke med, så kan du bare gå. Altså, det skal ikke komme på det der. Jeg tror bare, jeg mangler luft. Okay. Jeg vil lige finde dem. Okay. Du har simpelthen skrevet dem ned. Du har skrevet reglerne ned, og det er jo... Nej, jeg har ikke skrevet dem ned. Jeg går op og læser der, hvor jeg selv har skrevet ind i nyheder. Ah, okay. Jamen, you go, girl. Yes, girl. Okay. What the fuck? Oh my god. Wow. Skal jeg mute dig, eller hvad? Nej, kom nu. Okay, så reglerne, det bliver, at vi kører med kun pickaxe, så vi spiller helt normalt Fortnite, men den eneste måde, man må damage andre på, det er pickaxe, eller med biler, eller sådan noget. Så det vil sige, man må gerne impulse folk ud over et bjerg, og man må gerne edit folk ned, så de dør forlæmmes, man må gerne slå deres bygninger ned, og man må gerne køre ind i dem med en quad crasher, eller flyve ind i med en bold, jeg kan ikke huske, om det gør damage. Det gør det ikke mere. Whatever, så gør det ikke det. Men I må gøre alle de der ting. Det eneste, I bare ikke må, da I må ikke bruge våben. Så lad være med at samle en AR op, eller en shotgun, eller et eller andet, der skyder andre overhovedet. Bare det, I samler et våben op, så bliver I kicket for det. Så alt sådan noget, det må I gerne. Traps er heller ikke okay. I må ikke bruge traps. I må gerne bruge launchpads og bål, men traps må I ikke bruge. Hvad er der mere? Turrets må I heller ikke bruge. Mm-hmm. Så det, er det ikke alt? Det burde være alt. Det tror jeg. Jo. Ja, der er en, der spørger om kanoner, og kanoner er de tilladt? Ah, jeg fik næsten. Hvis man kan ramme en med en kanon, så vil jeg næsten gerne sige, at det er fint nok. Okay, yeah, okay. Man kan jo egentlig bare bygge. For der er no way, men hvis I nakker en med en kanon, så lige før det bonus points, altså. Byg rocket ride. I må heller ikke, I må ikke bruge våben. I må ikke skyde våben overhovedet. Og hvordan fandt man rocket ride sig selv? Ja, det ved jeg ikke. Det er så dum. Jeg åbner lige mit recorder. Det har jeg gjort for længst. Ja, jeg har Bims regler, så kan jeg bare sidde og høre dem igen og igen. Hvis du er lige i tvivl, så... Mm? Lad os håbe, det jeg har samlet et våben op i lobbyen. Fucking crime writer. Fandet! Ja, noget shield og noget... noget utility. Ja. Yeah. Altså, til man kan komme ud og fight og sådan noget. Yep, der er en bold her. Jeg skal bare have en bold, og så... Ups. Bum. Bold. Jeg kan ikke samme! LOL, godt gået, man! Godt gået! Nej, han stjæler min bold! Nej! Hvorfor søger jeg ammo-bokse? Det er jo lige meget. Det går, du har en daily challenge. Nej, han tog min anden bold! Oh my god. Det er jo lige meget, der er jo slipstreams. Brug dem. Jamen, jeg fandt hans, okay. Han skød den ene bold ned over bjerget, men jeg fandt den igen. Og når bare roligt, jeg åbner også armorboxer, så jeg ved ikke hvor. Det er bare sådan, det er vanen. Men det værste, det plejer jeg næsten aldrig at gøre. Jeg plejer bare for doven til at åbne med normal games. Men lige i dag, når vi skal på ja, så skal der have ammo. Skal du huske at lege med chatten, når der står eliminate med PK, eller hvad fanden står der? Det der ord, jeg ikke kan udtale. Blablabla. Eller en anden stil. Fonder godt eliminated by blablabla. En blæksprut. Hvordan fanden siger man det overhovedet? Blue. Det ved jeg ikke. Nej, det gør jeg heller ikke. To sekunder, jeg tjekker lige Google. Nej. Og Shadow Nades. Åh, det må ja. Gerne. Ja. Hvor er du? Jeg er ved... Og hvis der er nogen, der ser en fisk med en kanon, så er det ikke mig. Har du taget en kanon? Selvfølgelig har jeg det. Nice. Ej, jeg er lukket ikke lige noget. Jeg ser en. Men jeg ser en i en kanon. Kønne. Hvem ser nu synes jeg, vi skal være gode venner? Kønne. Er dig på et board? Kønne. For helvede. Der er på stykker. Nej, jeg kommer. Jeg skal lige den her vej faktisk. Nej, kom her. Jeg skal den her vej faktisk. Nej, jeg er rimelig meget med dig her. Hvem ser nu synes jeg lige, vi skal være søde. Kom her. Men hvorfor har jeg mistet 8 HP? Hvordan har jeg mistet 8 HP? Det er sikkert på grund af den der kanon. Har du shield? Ja. Yeah. Men der lander en astronaut her. Ej, det ved jeg ikke, om jeg har lyst til det her. Er det team? Nej.
For. Wow. Drenge. Der må jeg. Så. Ej, det er også en dårlig fight, det her. Det er faktisk... Det... Nej, you hate... Nej. Det er ikke en fight, jeg har lyst til at tage det her. Kom væk, din dumme bold. Det er heller ikke mig. Jeg ødelægger dig, mand. Jeg ødelægger dig, bold, mand. Så kom du ud og fight, altså. Bortset fra, der er langt ind til næste zone. Ja. Au! Jeg fik en! Nej, det er kattekagen. Kattekage? For søren da. Tilbage til mit skjulested, nice. Som ikke er særlig meget skjulested, men... Men det healer også dem, kan man tænke på. Jeg bare står helt hinanden i en fight. Ah. Ja, okay. Kunne være voldsjovt at skifte, hvis det endte ud på isen. Vent, der er autosniper igen. Ja, det kom tilbage, ja. Åh nej, hvis det ender ude på isen. Er der dig der på det der bord? Kunne du lade mig være? Nej. Jeg tog bolde, der hænger fast i hinanden. Okay, det er lidt spændende. Okay. Bolde, kæl, lad mig være. På ziplinen over shiften. For hallo, der er tre bolde efter mig. Hallo. Hvor nu henne? Der er tre bolde efter mig. Jeg står og danser. Kan du ikke se mig? Nej. Bolde. Ja, bag dig. Lige bag dig. Bolde. Når du derovre. Bolde. Hey. Stop. Hey. Stupid. Bolde. Stupid. Der er to. Åh, der er mange nede på isen. Der er rigtig mange. Der er nogle pokebomber mig nu også. For helvede. Åh, oh my god. Der er sådan to boards og tre bolde efter mig. Nak fisken. Hallo. Vær ordentlig. Kill the fish. Don't kill me. Jeg glæder mig til det sidste. Der bliver det virkelig kaos. Men det er derfor, jeg ikke lyst til at dø nu jo. Men folk er efter mig. Altså, jeg hoppede ud for at pickaxe en, og så stjal han min bold og smuttede. Det er også smart, jo. Ja, det er det da. Vi fight med en, men nu bliver jeg nødt til at bruge mit heal. Nå, der røg du af bordet, det mester. Det er sgu simpelthen uheldigt at dø af fall damage. Twitch tweet i hjørnen. Det er simpelthen uheldigt. Jeg kan godt se, hindsight, jeg skulle nok have taget en bold. Ja. Jeg skulle... Åh, det er godt at have og de Bimse der... Og skulle måske beholde sin bold. Sådan en kanonmand! What, der er mange bolde! Ah, kanonmanden! Gør væk, kanonmand! Jeg hader dig! Altså, jeg satte mig bag på ens kort. Jeg ved ikke lige, hvad han, hvorfor han ikke er gået væk endnu. Jamen, så... Åh, oh, det er smart. Jamen, det, jeg fik ramt ham lidt. Åh, oh, shit! Skal vi se til forhold, dem vi sagde, det gør, ikke? Åh, oh, gå nu væk, din... Oj, what? Så kommer der bare ind og ødelægger med en dum bold, altså de der ja. Bolde er OP. Ja, jeg tror, vi skal have game uden bolde næste game. Okay, lad mig hænge fast i mig. Er det ude her, tror jeg. Don't. Oh, fuck. Der er en efter mig, han er. Jeg dør. Ah! Jeg vil gerne have en bold. Buskebold. Jeg vil have din bold. Jeg kommer og tager den. Jeg har en boogie bomb. Kom her. Ah! Han smadrede min bygning. Nej, jeg er død. Der er to. Jeg troede, du var... Nej, du er kun ja, der var to, mand. Det røg på mig. Oh my god. Bare... Nej, der er alt for mange bolde. Der er virkelig alt for mange. Det er alle bolden i hele spillet. Det tror jeg også. Det er ligesom arena. Det er ikke engang løgn. Oh, der sker alt for meget. Der er alt for mange lyde. Jeg kan ikke koncentrere mig. Nej. Vi kan gå, så vi kan gå. Jeg har det helt fint med at sætte på. Nu går den ikke ned igen, vel? Det håber jeg lidt, den gør. Nej, ah! Hvem lukker mig inden? Nej! Oh no! Oh. Det er en rift. Nej. Oh. Nej, hvor er det kaotisk. Der er 18 tilbage. Hvordan kan der stadig være 18 tilbage? This is not good. Hvordan kan der være 17 tilbage? Jeg ved ikke, jeg er også stadig i live. What the fuck? Gå væk! Gå væk! Nej, væk. Der er fun dog! Yes! Kom nu! Så nej! Nej! Så dør jeg! Det sammen. Hvad dræbte jeg dig? Ja, du fik mig helt ned i bunden. Yes! Nej, du har ham, der fik mig der vent. Oh my god. Lol. Wow. Tror jeg skifter skin. Okay, så hop ud, og så kører vi igen. Den her gang må man ikke bruge biler overhovedet, så ingen bolde. Hvad med kanoner? Ingen... Stadig... Kanoner, ja. Kanoner er det eneste, I må bruge. I må ikke bruge andre ting. Jeg kommer bare 20 kanoner tilbage i sidste sekund. Det er fint nok. Vi må gerne bruge kanoner. Er det samme kode så? K
koden af den her gang, når jeg lige har startet op, er... Koden er kønne den her gang. Oj, i item shoppen! Har du startet den op? Jeg har startet den, så I kan bare gå. Det betyder vel, Funback er bedre end Vimse. Hold nu op. Altså, du døde. Jeg dræbte dig i et Battle Royale-spil med en pickaxe, mate. Wow, ja, okay. Ja. Hvor mange gange har jeg ikke pickaxe? Hvor mange gange har jeg ikke pickaxe? Funback, han er en S-kriger, det vil vi alle sammen. Så... Mm-hmm. Jeg bakker bagud. Mm-hmm. Back. Jeg tror, jeg ved ikke, om jeg skal skifte skin, bare for at sådan være lidt undercover. Jeg overvejer det også. Koden er kønne. Koden er kønne. Men ikke skrive den i chatten, fordi at... Ind i ISM-shoppen, der må jeg godt skrive den. Nå. Jeg tager random skin og backbling på, det bliver spændende det her. Nej, jeg tager det her skin på, for så... Ja. Jeg har fået en kanon. Skal jeg tage en kanon med? Der var en, der prøvede kanon det prøvede, med. Ja, det prøvede jeg jo på, men så ville Bimse prøve at gå efter mig. Og så tænker jeg... Nej. Så vil jeg... Åh, oh, det gjorde du lidt. Det kan være alle. Ja, yeah, så siger vi det. Der er en, der satte en cone. Der er 100 penge, der sidder i kameraet. Hvis det er cone, så kunne det godt være Sir Fondok. Han er... han er ikke... Cones. Ja, det er det, jeg tænker. Cone master. Det er ikke, man kan kalde en master for. Han prøver meget, men det er ikke så tit, det lykkes. Og nogen er rifter. Ja, det bliver også dejligt, at folk ikke bare kan sådan smadre ind i sådan en... Ja, det kan faktisk være, at man kan bygge den her gang. Ja. Okay, han havde 30 HP så. Nævner man. Jeg kan godt have brugt den med dig. Han er død. Jeg synes, jeg er ikke rigtig noget. Det går bare noget at bruge. Åh, du fik en kønne! Ej! Sådan, kønne. Woo! Jeg dør her. Nej! Nej, så bliver jeg taget med third party! What? Third party, selv med pickaxe. Ej, jeg bliver simpelthen third party. Oh. Ja, der er flere sky bitches. Kom her, man. Kom her. Ja, der er et par stykker. Helt skal have mere spektrum. Han bruger mere tid på at skrive ind på Discord. Hvad fanden? Nå, er det rigtigt? Der er noget, der er lavet om her. Den der, der før var en kælk tingling, den er et eller andet nu, som jeg ikke ved, hvad er. Vent, ham jeg smækte her, det var ham, der sagde min bold det første game. Nå, lol. Oh my god. Ah! Ah! Nej! Der er en busk på ziplinen. Da, da, da. Jeg har en hund, der gør i baggrunden, det er rigtig hyggeligt. Det er uhyggeligt, det her. Jeg har taget skjoldet fra en. Han stikker af. Åh, det er ikke godt, det her. Han er bare bygget til morgenen her. Jamen, jeg synes til senere. Men kønne, du er stadig i live, ikke? Jo. Okay, hvor er du henne? Det er jeg aldrig til at vide. Men kønne er lidt hemmelig, hva'? Ja, lidt hemmelig. Hvad laver du for en dag? Ikke noget. Yes. Ja, det kommer ikke til at blive kønne. Øj! Åh, kønne! Øj! Kønne! Øj! Kønne! Får du stadig liv, ikke? Nej, jo. Nå, Fondak, har du skiftet skin? Selvfølgelig har Fondak det. Så ved jeg godt, hvem Fondak er nu. Det er altid noget. Ja, og han bokser sig ind i en... Ja, det er Fondak. Ham, der vandt sidste game, men stadig med endnu. Åh, det går op, at det er jo. Ej, ikke igen. Men det mister ikke bold den her gang. Åh, oh, no! Hvad, Fondok, hvad du laver der? Jeg prøver at have impulsfolk. Ja, det kan jeg se. Prøver der impulsfolk. Nej, jeg impulser mig selv. Det er faktisk meget farligt, det der, Fondok. Det kan man dø af. Ud af stormen med dig, ja. Det er da smart.
Gå nu væk! Er det dig, der er det der sokkerskin? Selvfølgelig er det det. Gå nu væk med dig. Det er vistlig. Du kan kaste din impulses ned på dem. Ej. Hvad skin er jeg kan fundere? Han er det der kvindelige nye skin. Nej! What? How? Am I not dead? Dræb lige fundere. Men det er også det, jeg gerne vil. Fondak! Nej, gå nu væk, mand! Team! Åh, oh, fik du ham der? Teamer, mand! Det gjorde du! What? Den I teamer! Ud. Nej, jeg er kun efter dig. Jeg er ikke efter nogen andre lige nu. Hallo! Gå nu væk, mand! Gå nu væk, kønne! I taber, mand! I teamet er sygt! Nej, ikke er væk. I teamet for... Jo, jeg gjorde, der var to, tre på mig, mand! Jeg kan ikke bare efter dig. Jeg kan ikke efter den anden. Tavligt. Hvor er det tavligt? Sådan var jeg i sidste game. Alle gang i den nu. Åh, shit. Så tager du bare 45 meter, mand. Ja, så er det spændende heroppe på Skybasen. Oh. Vent. Han kan nu ikke. Nu kommer I op. Nej. Da. Blød pludselig ud over, hvis ikke du havde den der arena for. Mm-hmm. Signe er stadig leve. Jeg har sgu ikke tid til det der. Jeg har tid til at bruge sådan her. Nope. Nej. Oh, har kønne hej. Kakao er stadig live. Fuck, han skal ikke vinde. Oh, fuck. Nej. Hvis du ser et pink skin, så nok det pink. Åh, det her. Åh, fuck. Nej, jeg er nået. Åh, det der kønne. Nej. Det der kønne døde til Sarah. Så kan du lære det, mig. Du døde til en PlayStation. Ja, det vil jeg godt. Det er hende der. En ja. Åh, hvor er der mange redeploy? Oh my god, man har ikke tænkt sig heal overhovedet. Åh, jeg tror på godt. Sarah. Ja, det gør jeg også. Åh, lad mig lige. Åh, den kan jeg også. Oj. Åh, hvor er det sindssygt lavet der. Ja. Har hun? Sarah fik en mere. Åh, ned bandage. Nå, hun ikke. Nej. Ej, kom igen. Dammit. Godt sejleren, der vinder. Men hvad? Okay, der er meget liv. Igen? Hvad? Jeg vil ikke ham igen. Jo, nej, men det var ham, som vandt sidste, altså gemmeleje og sådan noget, var det ikke? Det ved jeg ikke. Nej. Det var ham, der snød i gemmeleje. Nåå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